Hej, Bjørn Sørig fra Hi-Fi Center Jylland her. Onsdag den 15. maj kl. 19-21 har vi den glæde at invitere Erik Hansen fra SAS Audio herop til Hi-Fi Centeret. Vi skal blandt andet lytte på Perlisten højttalere, MIDI-forstærkere og så BAC 3D-processorer. Det bliver en aften i lydnørderiets tegn og med high-end lyd i særklasse. Yderligere den aften har vi den glæde at kunne præsentere et nyt medlem af Hi-Fi Center Jylland, den legendariske Jens Posselt, som blandt andet er kendt for Albatros-højttalerne og Viking Soundwave. Jens er en meget erfaren mand, og han er en stor inspirationskilde for mange. Denne aften kommer vi også til at høre på Canvas Hi-Fi, hvor vi har BAC 3D-teknologien implementeret i. BAC har vundet et hav af priser, blandt andet 2022 Product of the Year. Det har også vundet Golden Ear for The Absolute Sound 2023. Så det er en aften, I roligt skal sætte et kryds ved, for det bliver alle tiders. Vi glæder os alle sammen til at se jer. Vi ses.